Buongiorno! Så er vi på Café Allegra i Livigno. Ja, i Italien. I Italien, og nu skal vi altså lave en top 3 over de bedste italienske afterski drinks. Ja. Og nu kommer Markus lige med en grappe her. Hvad er det, grappe er? Grappe, det er jo bare en snaps. Buongiorno. Buongiorno. Så har vi en lokal specialitet her for området. Den hedder Caneta. Buongiorno. Der er sådan lidt opvaske sulfo. Og så har vi tredjeren her, det er limoncella. Den er god. Det er en vinder. Det er en vinder. Det er vinderen, ikke? Ja. Limoncella nummer 1. Ja. Og Caneta. Caneta nummer 2. Er vi enige om det? Ja. Caneta nummer 2. Ja. Og grappa nummer 3. Ja, chok. Nummer 2. Jamen, så har vi kun én ting at sige, og det er arrivederci. Au, for satan. Buongiorno. Det har været så fedt. Hold kæft, hvor jeg er glad for, at vi kom hit nu. Ja. Og det er en kæmpe forskel, ja. Og jeg har ligesom også fundet roen igen, og så fedt. Det var dejligt. Det var godt. Du har også gjort det godt. Tak. Det synes jeg. Og I har også gjort det godt. Et telefonnummer? Ja. Så er vi simpelthen kommet til Schweiz. Nu er vi i Schweiz. Men nu skal vi altså til en by, som hedder St. Moritz. St. Moritz. St. Moritz. Ja. Som er en af de mest eksklusive skibyer i verden. Okay. Om vildt. Det er et dyrt sted. Det er et hundedyrt sted. Ups! Hvad hold ses op, er det flot, det der. Er det ikke flot? Jo. Så er vi i St. Moritz i Schweiz. Så er det hvidt. Har flot, hva'?
Helt vildt. Vi skal op og have lidt mad. Ja. På baren. Det er dejligt. Og måske også lidt at drikke. Og stå lidt på ski. Skal vi drikke? Ja, det tænkte jeg, vi skulle. Okay. Super. Jeg tænker lidt, hvad tror du, de drikker i St. Moritz? Champagne. Champagne, ikke? Ja. Det tænker jeg også. Det tror jeg, de drikker rigtig meget. Mindre kan vel ikke gøre det? Nej, det tror jeg heller ikke. Nej. Er I sultne? Ja. Er det så ikke heldigt, at jeg har bestilt hotdogs? Det er dejligt. Det har jeg faktisk ikke fået rigtig længe. Og så har jeg bestilt noget at drikke til os. Hvad har du bestilt? Jeg har bestilt champagne. Champagne og hotdogs? Champagne og hotdogs. Det synes jeg lyder meget godt. Lige St. Moritz. Ja, det er fint. Nu skal det være rigtig fint. Der skal man have champagne. Skønt. Er I gode på ski? Ja. Er jeg blevet bedre, synes I? Nej. Meget. Tak, Augusta. Jeg synes også, du er blevet god. Mange tak. Jeg synes også, du er blevet god. Jeg synes også, jeg er blevet god. Da vi kom her til St. Moritz, så blev du rigtig god. Ja. På ingen tid. Ja. Det er skønt. Det er skønt. Vielen Dank. Servus. Servus. Skål. Skål. Skål, børn. I får også lidt at drikke om lidt. Ah, det er kristal. På det? Ja. Kan jeg smage. Det er det eneste, jeg drikker. Skål. Grus godt. Grus godt. Så er vi i Valtorange. Det er fedt. Det er sjovt. Ja. Så når vi vågner i morgen tidlig, så kører vi måske i Valtorange. Det er så fedt. Det var fedt at være i St. Moritz. Det var det. Hvad er det nederen, det her?